Den er købt uden boks, men i den er det barbershop. Nej, National Parks, tror jeg. Hej og velkommen til Inside the Box. I dag er vi taget en tur ned til Ishøj. I dag er vi kommet ned til Jakob Kærlof, som er en af Danmarks ubestridt største sneakersamlere, kan jeg roligt sige. Jakob, han kommer her. Jakob, tusind tak fordi vi måtte komme hjem til dig. Tak fordi I ville komme. Og jeg har glædet mig til at gå i gemmerne. Prøv at komme med herinde i måske noget, som jeg personligt godt kunne tænke mig at have derhjemme. Inde i skattekammeret. Prøv at fortælle, hvad det egentlig er, der foregår herinde. Hvordan vil du definere det her rum? Det er ligesom The Grail Room, eller hvad skal vi kalde det? Ja. Det er her ligesom alle stumperne er blevet samlet. Det her jeg gemmer alt det, som jeg sætter rigtig stor pris på, og jeg er snart ved at løbe tør for plads. Ja. Det kan man altså fandme gulv til loft. Prøv lige at forklare mig, hvornår startede du ligesom med sneakers? Jamen jeg er jo sådan en OG lidt ligesom dig, Mads, tænker jeg. Det er helt klart, min indgangsvinkel til alt det her med sneakers, det er hiphop. Hiphop-kulturen kom ind i mit liv i start 90'erne. Og alt springer ligesom ud, synes jeg, fra hiphop til basket, til sko. Og der er ingen tvivl om, at det største ikon, det var helt sikkert Michael Jordan og sådan nogle ting. Altså, men også Air Forces og sådan nogle ting som det. Ja. Den tid i din ungdom og 90'er og musik, og du har selv også spillet basket på hobbyplan og sådan noget. Sådan, hvordan bliver det til det her? Jamen, det er jo en længere proces, kan man sige. Det er jo ikke overnight, at det her sker. Jeg kan huske, tænker sådan i start 0'erne og sådan nogle ting, altså, man ved jo ikke, man er en samler, før man ender her. I gamle dage vidste man sgu da ikke, hvornår en sko havde release og sådan nogle ting. Altså, du gik bare ind i Foot Locker lidt og kiggede, okay, de har fået den nye Jordan. Shit. Ja. Altså, så tænker man, okay, Jordans er fedt, men altså, som I sikkert kan se bag ved dig, Mads, så er det jo også udspundet sig i en masse runners og sådan nogle ting. Altså, ja, helt klart. I nyere tid. Alt fra Asics til New Balance og Diadora, og vi skal nok gå igennem nogle af de bedste. Altså, det her er sket rimelig sådan akut, kan jeg lige godt sige, altså hvor det er blevet så alvorligt, hvor I kan sætte helt den ene væg af runners. Ja. Men for en 10 år siden. Okay. Tror jeg. Det har ikke været tidligt ude i forhold til mange andre, ikke? Altså, præcis. Jeg synes næsten, vi skal starte der, hvor det startede. Lad os lige prøve at tage lidt kig på, lad at komme over og se den her Jordan, hvor inden Jakob hiver lidt heat ned. Prøv lige at lægge mærke til de her billeder, der er på æskerne. Altså, hvis det ikke er kredset for detaljen, så ved jeg fandme ikke, hvad... Altså, sådan, det med sund og jeg sgu lidt der. Der er simpelthen printet billeder, der er klippet ud og klistret på, så du aldrig en eller anden mørk dag skal tage fejl af. Jeg er nødt til at vide, hvad der er i æskerne. Ja, klart. Altså, de ligner hinanden. Det er det. Og hvis man ikke gider at læse og bruge hjernen, så skal man bare bruge noget andet. Nej. Jeg har hævet ned, og det er jeg nødt til. Og det kan godt være, at det ikke er noget, jeg trækker i hver dag. Ja. De er faktisk dead stock. Den her er fra 2011. Ja. Fordi i 1996, da den her kom frem, havde jeg ikke råd til sådan noget her. Og mest af alt, jeg tror heller ikke, jeg ville vide, hvor jeg skulle købe den. Nej. Der, hvor man så den, det var i Slam Magazine, Source Magazine. Hvis man så en Jordan-reklame i fjernsynet, jeg havde ingen anelse om, hvor man købte den sko, men jeg vidste, den var for vild. Så er den så blevet retroet en gang mere, tror jeg, i 01 eller noget. Ja. Ikke råd, ikke tid. Ja. Ikke på fingeren på pulsen. Ja. Men i 11 kan jeg huske, at den her skabte ravage i States. Ja, det gjorde den. Og det har den jo faktisk gjort hver gang. Ikke? De her skal bare ud og gå, tænker jeg, i stedet for at købe flere. Ja, det skal de. Det skal have noget luft. Ja. Limousinen inden for Jordan. Fedt. Er det din yndlings Jordan-sko? Altså, de er også ude i sådan noget her, ikke? Jo. Som er tidløst. Ja. Altså, det her er nemmere for mig at trække i, end en Concorde. Ja. Det går jo igen. Kom sidste år også, og sådan tænkte, at den vi stod med der, det var jo en 2009-udgave fra en Countdown Pack, hvor læderet, synes jeg, er lidt slave. Altså, det er lidt stift. Ja. Hvor der så blev kælet lidt for det i 16, ikke? Jo. Det bliver ikke mere klassisk end det her i min verden. Altså, helt klart.
masser af andre etter, men altså 3'eren har også et specielt plads i mit hjerte. Ja. Jeg tror, den her bandit. Og man er jo nødt til at opbevare dem. Prøve at opbevare dem nogenlunde anstændigt, så de ikke bliver... Ja. Det er også 100% en grail der. Ja. Nigeria logo, selvfølgelig. Præcis. Check. Dem har du haft en tur ude at gå i. Selvfølgelig. Sådan skal det være. Den sidste Jordan, jeg har købt, det var en Shadow. Okay. Som står allernederst her. Ja, men den er jo bare i år, ikke? Jo. Ja. Og den er ja. Præcis. Okay. Så du er der stadigvæk? Jeg er der stadigvæk, men det er på et minimalt plan. Ja. Som sagt, jeg skal ikke ud og have en Concorde til december. Nej. Havde du spurgt mig for 5 år siden. Ja. Er du sindssyg. Ja. Hvad med Off-White og Travis Scott 4? Ja. De umulige ting. det er slet ikke mig, for at være helt ærlig. Okay. Jeg vil langt hellere trække sådan noget her, end i en Off-White. Ja. Jeg kan sgu ikke rigtig se det fede i det. Jeg ved godt, du er totalt på det og sådan nogle ting. Ikke, faktisk ikke 100%, men altså jo, jeg synes det var sjovt, at han fik lov at ligesom deconstructe noget, der var så kært for mig. Ikke? Men jeg synes, han har gjort det meget godt. Jeg vil sige sådan noget Travis Scott og Levi's tingene og sådan noget. Jeg kan se det fede i det, men jeg behøver ikke at have dem. Nej, jeg kan også se det fede i den Levi's. Ingen tvivl om det. Ja. Den kunne jeg godt tænke mig at deconstructe og slibe lidt i og sådan noget, men nej. Ja. Alt det der Off-White og sådan ting, så det ser du ikke noget af herinde. Nej. Altså Nej. Vi har at gøre med en sneaker-fan fra en helt anden generation her. Så tag ved lære lige om lidt, når vi går igennem. Jeg synes, vi skal bevæge os lidt herover i Air-segmenten. Ja, tak. Jeg elsker jo den her opdeling. Altså, det er dejligt. Det er dejligt at være herinde i rummet. Air Maxes, altså der er ingen tvivl om, at nu når vi snakker designer og sådan nogle ting, så nu er vi inde på den her, men manden Tinker Hatfield. Wow, altså han har jo nok lavet måske den mest æstetisk flotteste sko. Og finde en her. Så har du også stokket godt op på det var jeg nødt til. Anniversary. Det er så Obsidian der, men rent æstetisk en Air Max 1, hvis jeg skulle vælge, og det er ærligt snak det her. En sko, som er den mest æstetisk flotteste sko. Nu skal du passe på. Ja, men det er en Air Max 1. Ja. Hvad er der noget her, som er sådan din favorit? Jamen altså nogle af de her Air Max 1 collabs, som jeg ikke ejer, desværre, partagerne og sådan nogle ting, så er jo Grails og sådan nogle ting. Det koster desværre bare, altså, jeg er ikke ude i at give $2,000 for en brugt sko. Men altså, jeg var da glad for, da de hævde elefanten ud af gemmerne. Det er klart, ja. Det er klart. Det varmede da mit hjerte. Ja. De er bare fede, de her. Ja. Den har jeg jo faktisk original, den her. Uden at den er poppet eller noget? Ja, indtil videre. Håber jeg da. Det kan godt være, at jeg skal op og tjekke op på den. Altså, Sean kom jo med, jeg har den også stående her. Ja. Det kan godt være, at jeg siger, at jeg ikke er så meget på hype og så videre, ikke også? Men den her er jo bare for vild. Ja, men helt sikkert. Den har vi også snakket rigtig meget om i Reset her. Ja. Altså den hele historiefortællingen og ham som person og måden den blev lanceret på. Det er længe siden, at der har været noget, som sådan på den måde var så fuldendt, ikke? Så det er super, at det er mennesker fra kulturen, der får lov at lave sko. Ja. Det er jeg helt nede med. Ja. Altså manden ejer Round 2 og er vild med sko og Nikes og sådan ting. Så det er totalt just du, at han har fået lov at lave den her. Ja, 100%. Jeg håber så bare virkelig ikke, den bliver totalt bastardized og bliver lavet i andre colorways eller noget. Jo, altså nogle ting skal have lov at være inclusive, synes jeg. Ja. Prøv at høre, vi skal over på den anden side. Vi kan jo fandme, altså hvis du er op til mig, så vil jeg hive alt ned. Ja. Men du har også en masse Asics her. Det er noget sådan forholdsvis nyt for mig. Ja. Det tog ligesom fart. Philip, kom lige med herover. Forholdsvis nyt. Men vi snakker altså gulv til loft Asics. Så på et tidspunkt, det er ikke mere end vi skal måske en 3-4 år tilbage, måske 5. Der var jeg sådan nok blevet lidt træt af Jordans, tænker jeg. Altså de retroer, de samme ting og så videre, så videre. Har man fået sin hvid cementtræer og sådan nogle ting, og så kommer den med Nike Air bagpå. Ja. Det er fedt nok og sådan nogle ting, men de nye colorways, de ligesom prøver at lire af på os. Ja. Det er sgu ikke helt. Altså det er meget klassiske colorways, der står bagved, der kan du se og sådan nogle ting, ikke? Altså, så der skulle ske noget nyt. Ja. Og så en rigtig god ven af mig introducerede mig for Asics og sådan nogle ting, og så var jeg bare solgt.
Altså skoen, der helt sikkert fik mig solgt på Runners by in general, det var den her Concepts luxury goods. Den er super fed. Hele ideen, det her med, at man har tema bag en sko, det var jo sådan nyt for mig med Hermès, hvis det er udtalt rigtigt. Altså det her franske luksusbrand. Ja. Men alt spiller jo bare fra materialerne, hvilket var noget Jordan også faldt af på. Til hvordan det ser ud på dine fødder. Altså vi går jo ikke i Levi's 501s mere, der er brede. Nu går vi i joggers og så videre. Ikke også? Altså, det ser bare fedt ud på fødderne. Ja. Så den der, meget speciel betydning for mig. Ja. Og det er jo ikke mere end, hvad er det, 5-6 år siden? Ja, højst. Måske 5, tror jeg. Ja. Og hvad, altså sådan, vi snakker jo meget om New Balance, at der er jo ingen tvivl om det, de kan. Det er jo kvalitet og materialer og farver. Altså de er sindssygt gode til colorways, og vi snakker også om, inden vi startede med at filme det her med, at selv deres inline-sko og deres general releases er jo sindssygt fede i sig selv, ikke? Altså sådan, så hvordan differentierer du i? Køber du også bare en general release, det gør jeg. Du synes, den er fed? Det gør jeg. Ja. Altså jeg kan hive en random ud af bare sådan noget her. Ja. Ikke hyped, ikke noget som helst. Bare en general release. En del af en eller anden connoisseur-pack. Altså. Ja, det er lækkert. Det er virkelig lækkert. Altså vi kan ikke komme udenom manden, som jeg vil sætte højere end andre designere her i den her verden, Ronnie Fieg. Jeg ved godt, han har lavet alle mulige ting med Nike nu og sådan ting, men hans Asics, altså det, han lavede den her East Coast Project Pack. Ja. Hvis man kender en lille smule om amerikansk fodbold, så er den der inspireret af Miami Dolphins. Ja. Jeg kan tydeligt huske, at de er kommet ud. De æder med hår, altså. Det med sokker og det hele. Ja. Fra New York Knicks. Ja. Det er jo hele East Coast. Det er fra Miami til New York. Ja. Har du historier knyttet til alle de her? Hvem har du købt dem af? Er det noget andet end det meste? Nej, altså fordi jeg er kommet så sent med på vognen, har jeg jo været nødt til at ligesom hive fat i andre samlere. Ja. Og så er det godt at kende gode kammerater, der er samme størrelse. Skud til Claus Nelson. Okay. Altså der skal jeg give respekt, når respekt du synes jeg, at han har bygget noget op. Han var intern eller hvad hos David C. Ja. Jeg har faktisk en sjov historie, som jeg tit nævner, men jeg har faktisk købt sko af Ronnie Fieg, da han var på gulvet i David C. Nice. Så og det siger måske også lidt om mange år. Jeg har samlet, altså jeg var inde og købe almindelige New Balance Made in US af Ronnie Fieg, da han stod på gulvet og ekspederede folk. Præcis, og nu har han bygget imperie op. Altså jeg har virkelig stor respekt for det, han har lavet. Ja. I ser ikke noget Adidas herinde, kan vi nok se. Altså det er måske lidt mærkeligt, men det er altså, faktisk, det har jeg faktisk ikke tænkt over. Men jeg er meget brandloyal. Ja. En Nike guy by heart. Ja. Og så der var sgu ikke nogen, der queuede op for Adidas, før Kanye røg derover. Ja. Det tror jeg sgu ikke, der var. Vi bliver nødt til lige at tage et kig på de her æsker, der står heroppe. Fordi at en ting er at skaffe sig en hel masse limited sko og ting, som florerer på nettet i reseller markets. Men hvis du kan få den her type kasser oveni, så du har de limiterede æsker fra in-store releases rundt omkring i verden, så vidner det om, at du har gjort en ekstra indsats. Det er helt sikkert. Jeg synes lige, vi skal kigge på nogle af dem. Concepts, som jo laver de her boxes. Rat Pack. Man laver en Diadora ud fra en Tuxedo. Ja. Og så den rigtige boks ned i. Ja. Altså, klaverlaces og det hele. Det er fedt, mand. Vi skal lige se den her drug-boxen. Yes, altså Concepts har jo for vane at ville lave sådan et money eller drug tema. Ja. Vi kan også vise den, der hedder C-Note bagefter. Ja. Stacks. Money! Og der lavede man altså en sko inspireret af coca-blade. Ja, selvfølgelig. Og det ved man nok, hvad bliver til i sidste ende. Ja. Den her Rivalry Pack, hvor de lavede en Boston til New York pack med baseball. Så det er popcorn fra stadion her. Og så bare indstår banner. Ej, hvor er det absurd. Du sagde selv så smukt, at du har det sådan så, at Ronnie Fieg er Asics-manden og Concepts og New Balance. Hvis man ligesom skal sige, hvor de ligesom vejer over. Men inspireret af stadionet i Boston, der er ved at falme lidt med det grå eller med det grønne. Og rustfarvet der. Ja.
Der er jo historier bag alle sko. Ja. The Boston Tea Party er jo et eller andet, der er en hændelse, der skete i 1500 et eller andet eller noget i New England. Så jeg mener faktisk, at den her boks er inspireret af noget... Der er også en lille plakat her, der sikkert forklarer det hele. Skoen i sig selv er jo også helt jernlød, altså. De kørte noget jubilæum jo i 15, Asics på Gel Lyte 3'eren der, hvor 12 butikker fik lov at lave en sko hver, ikke? Jo. Og det var så Concepts svar på det. Vi ved jo, at du skyder rigtig mange billeder jo, og det er jo også en passion, du har. Og en hobby, der måske har taget fuldstændig overhånd, ikke? Og der kan man sige, der kommer dine sko jo ud og bliver luftet. Lige præcis. Det er en rigtig god måde at få undead-stokket sine sko på, og ligesom hoppe i dem og tage nogle rigtig gode billeder. Ja. Der er nogle af dem, jeg bare ikke er nået til endnu. Ja. Altså, det skal være den rigtige dag, det rigtige outfit. Der er nok at komme igennem. Jeg har lagt mærke til, altså tjek op for Jakobs Instagram, han gør lidt ekstra ud over det, og også mere end det. Altså, det er virkelig det er skarpe billeder, det er lækkert, der bliver igen kredset for det, som man også kan se herinde, den mand, der går op i detaljen. Hvad hedder det? Så sørg for at tjekke op for ham. Hans tag er her. Det er altså... It's all worth it. Jeg synes, det er meget inspirerende. Altså, det er fedt, du bruger tid på de der ting der. Fordi, mærker du, hvordan at det ligesom også giver et netværk af folk, der skriver, ikke? Altså, Og det er mange af dem, man så ender med at handle med i sidste ende, hvis du er samme størrelse som dem eller noget. Ja. Eller også så kender de en, der lige har en leatherback til salg eller så videre. Den her, den er jeg nødt til at vise jer. Fade har for vane at lave... sådan nogle cartoonish collabs eller noget. Og her der har de simpelthen lavet en over He-Man Skeletor, hvor jeg måtte hjem og finde min figur. What? Som jeg havde som lille. Men at man simpelthen laver en sko over det, ikke? Jo, det er fandme i orden, mand. Altså. Skud til alle, der var født i 80'erne. Præcis. Det er real shit. Fedt. Hold kæft, hvor genialt. Den har jeg ikke engang set, den her. Hold kæft, hvor fedt. Så lavede de en Where's Wally og en... Jeg har Shrek, hvis I vil se den. Der er en Shrek-sko. De lavede en Shrek. Let's go. Jo. Så vil sige, det her, der er altså nogle ting, som der er gået over mit hoved, men hold kæft for gainer, mand. Bates Shrek. Yes. Det er fandme i orden, mand. Jo, Diadora. Skud ud. Det er fandme i orden. Kilates i Barcelona. Ja. Extra large er vist japansk. Ret mig, hvis jeg tager fejl. Ja, et legendarisk streetwear brand på højde med Stussy. Hvis I ikke kender Extra large, tjek op for dem på nettet. Det er... Som lavede den her Copito. Wow. Hvilket er en albino gorilla. Ja, okay. Der var i det zoo, der var i Barcelona. Hvor man simpelthen har smidt nogle hestehår på og... kæft, den er vild. Man kan sige, at mange af de her collabs, man kan mærke, at dem, der ligesom har siddet i designproces med dem, der har i den grad været inspireret af det, som Ronnie Fieg introducerede. Præcis. Og senere, hvad Concepts også har været, ikke? Altså det er sådan, ikke decideret lånte colorways, men det er meget sådan i samme pastelunivers, og brugen af forskellige materialer og sådan noget. Det tror jeg, man kan kreditere Ronnie Fieg rigtig meget for. Det tror jeg også. Og tænke den her måde, ikke? Der var ikke nogen, der turde tage de skridt, tror jeg, før han gjorde det. Nej. Skal vi lige tage en sidste, Mads? Lad os lige se en til. Jeg er nødt til at hive den lyserøde bandit frem så også jo. All Gone er du også nødt til at forklare, hvad er så lige, Mads? Ja, jamen altså, All Gone er jo bogen, som dokumenterer den kultur, som vi er i. Altså, og Michael MGC, som er fra Paris, han startede med at lave dem for, jeg tror, de har lige haft 11 års... Ja, de har udgivet 11 bøger, tror jeg. Præcis. Og den her kom med i sidste år? I 14? Okay. Og den, var det Friends and Family, eller? Nej, der er en Friends and Family, ja. Okay. Men altså, den kommer kun i den her, hvad hedder den franske butik, Club 75. Ja. De kommer kun in-store der. Ja. Og den her er så inspireret af et cover fra 14. Det kan godt være, den er kommet senere fra. Ja, jeg tror, den er kommet senere, men ja. Men coveret, som det her sko er lavet af, er fra 14. Ja, altså. All Gone. Den er med mig også flot, mand. De er meget sådan ensfarvede, kan man sige. Ja. Men altså, det er alle sammen et cover, der har været på, på All Gone-bøgerne, ikke? Shit. Der er mange af dem, jeg vil ønske, der var min størrelse. Det vil min kæreste ikke. Altså, Ronnie kan jo også godt lave Diadoras. Ja, selvfølgelig kan han det. Igen, hvor han bruger sin næsten legendariske salmonfarve. Ja. Okay, sådan en turbid model, ikke? Virkelig dyr læder på hælen og
kæft, man. Så det kan han også godt finde ud af. Ja. Wow. Ja. Det må jeg sige. Så det har solgt mig. Altså 100% det her med at lave collabs, og der sker altid lidt mere på en collab. Ja. På nær når det er New Balance næsten. Ja. Men jeg er jo bare fra en anden tid, lidt ligesom dig selv, tror jeg, Mads. Hvor at det var ikke... altså det her med... De fucker ikke med, hvem der er ægte mere. De fucker med, hvem der er hyped. Hvor jeg er mere for the culture. Ja. Jamen det synes jeg... Det er jeg sgu. Nå, Jakob han har lige sagt, at vi må ikke runde af, før jeg vil vise den her. Hvad er det? New Balance 997, siger du? Ja, præcis. En fusion af 997 og 998, de to bedste modeller. Ja. Og så manden Ronnie Fick, der smækker sit touch på. Ja. Den er med vild. Hold kæft, den er vild. Og hvad var historien? Det var... Igen, han var på ferie i Grækenland. Det er sådan en hel pack med 2 sko. Ja. Man kan sådan se det lidt på indsålerne. Og så her. Fra et eller andet resort, han var på. Med beaches og... Ja, det var Grease. Ja. Igen, manden sætter bare nogle farver på, ikke? Jo. Ja. Jamen, det er det, han kan. Han er en legend. Så må man give ham. Ja. Fedt, mand. Jakob, jeg vil ønske, at vi kunne blive her. Det vil jeg også. Bare en hel weekend, og så bare filme det hele. Altså, og så gå alle skoene igennem. Præcis. Det kan vi desværre ikke. Vi lever jo en tid, hvor folk har en attention span på 0,3 sekunder. Men jeg håber, I har haft det lige så sjovt, som jeg har. Altså, kæft mand, der er mange dope ting. Og man kan se, at du er i den grad dedikeret. Det vil jeg sige. Og som sagt, sørg for at følge med på Jakobs Instagram i alle hans billeder og alt det, han går og laver. Og jeg er sikker på, hvis I DM'er ham og har brug for nogle hjælp med sneakerbilleder generelt. Kom en tur ud til Ishøj og kom igennem skolen, så er der helt sikkert noget, der falder af. Absolut. Er det ikke sådan? Helt sikkert. Fedt. Tusind tak, man. Selv tak, man. Optur. Walk down memory lane. Det er det. Shit, når jeg er kommet i himlen herovre. Ja. Hey, vi var på vej ud, men det viser sig, at der fandme er et rum mere. Prøv da at komme herind. Jakob har endnu et rum med sneakers, og en ting, som har ramt mig i hjertet, der han også har, som alle andre samlere, så samler han selvfølgelig også på andet end sneakers. Så hernede, der hænger der altså et arkiv af NBA-trøjer, NFL, der er sågar også fodbold og baseball, og det ene og det andet i, jamen altså, vi bliver nødt til at lige se de her Bryant-trøjer, altså hvad fanden, kom nu mand. Som sagt, jeg kunne blive her for evigt, men jeg tror, jeg bliver smidt ud lige om det.